I dag skal jeg lære alle de amerikanske stater. Der er 50, og jeg tror, jeg kan ret mange, men jeg kan i hvert fald ikke alle. Så lad os se. New Hampshire. Her. Tror jeg. Det var rigtigt. Californien er her. Hawaii er her. Mississippi. Det har jeg så aldrig hørt om før. South Carolina er her, tror jeg. Nej. Okay, vi har en forkert. Utah er på det her. Det kunne godt være her. På det her. Oklahoma. Her et sted. Jeg tager den her. Det er ikke der noget. Der er lige for. Okay. Illinois er her, tror jeg. Det var der noget. Virginia er her. Vermont er her. Kansas er her. Connecticut. Ja, jeg kan ikke så meget udtale de her stater. Men jeg tror, det er den der. Det var den der. New York. Det er den her. Arkansas er den her. Colorado er den her. Mississippi er den her. Eller den, jeg skipper for nu. Pennsylvania er den her, tror jeg. Ja. North Dakota er her. Arizona er her. Maryland er... er det den her? Det var det. South Carolina er den der. North Carolina er den der. Montana er... det ved jeg ikke lige helt. Vi skriver lige. Californien er her. Georgia er her. New Jersey er... jeg har ingen idé. Utah der. Wisconsin. Wyoming. Jeg ved heller ikke. Florida, den ved jeg godt. Hvad fanden udtaler man? Det ved jeg i hvert fald ikke. South Dakota er der. Alaska er der. Iowa er der. West Virginia er der. Alabama. Jeg tror det er sådan her eller her. Jeg tager der. Det går godt. Minnesota, det ved jeg ikke. New Hampshire, den der. Maine er den der. Nebraska er, det ved jeg ikke. Michigan, det ved jeg ikke. Louisiana. Jeg tror, det er en af de, her. Jeg tror, det er den. Hvorfor tror jeg, det er sådan et sted? Jeg tror hele tiden, det er... Indiana. Det er dem her. Det er en af her. Det kan jeg sige. Nå, det var den. Washington er den. Nevada er den. Hawaii er den. Delaware er, ved jeg ikke, Oregon er her, Oklahoma er her, Texas er her, Tennessee er der, tror jeg. Ja, New Mexico er her, Missouri jeg ved det ikke, Kentucky er her, Idaho er, ved jeg ikke, Ohio ved jeg ikke, Rhode Island, jeg ved, at det er den mindste stat. Og den mindste, jeg kan se, er her. Så lad os... Please. Ja. Mississippi. Her. Montana. Jeg føler... Jeg tror, det er her. New Jersey. Nu kommer vi til dem, jeg har tippet. Jeg tror, Wyoming er den der. Det var den der. Massachusetts. Lad os sige, at det er den der. Det var den der. Vi skal også lave... moder, så jeg kan huske det. Fordi at jeg skal jo huske det på en eller anden måde. Og vi tænker på det, at... jeg har ingen idé. Minnesota. Lad os sige, at det er den. Det var den. Okay. Det er ved siden af Dakota, og det er Minnesota. Det rimer. Nebraska. Lad os sige, at det er der. Det var der. Okay. Nebraska. Siger vi... det, jeg ved ikke. Okay. Vi siger, at jeg ikke ved det. Michigan, lad os sige, at det er der. Jeg gætter bare, hvad får jeg den? Okay. Det er en meget mærkelig form. Så vi siger. Vi siger M. I. K. Mik. Og Mik. Mik. Delaware, lad os sige det her. Det var den der lille bitte sted. Delaware er et lille sted, fordi at...
Fordi det er det. Men sorry, som jeg, om jeg sikkert ikke kan udtale, hvor vi er der. Det var der. Hvad? Jeg løb ud for tid! Det er unfair! Og nu sætter vi på stopwatch mode. Der er vi uendelig tid. Okay, Wisconsin. Det ved jeg ikke. Wyoming. Wyoming er den der, tror jeg. Ja. South Carolina er det. Jeg fik den mixed up med South Dakota. Det er også trist. Utah er, det kan jeg ikke huske. North Carolina er der. Michigan er, så har vi en huskeregel for den. Er det den der? New Jersey, den kan jeg ikke huske. Illinois, er det den? Jeg tror det er deroppe, men Pennsylvania er den der. Kansas er den der. Oklahoma er Maine er der. Nevada er der. Texas er her. Delaware. Hvor er det, var den lille? Yes! Min dårlige huskeregel virkede. Washington er der. South Dakota er der. Hawaii er her. Ohio er hvorfor sagde jeg der? North Dakota der. Florida er der. Arkansas er der. New York er her. Virginia er her. Oregon er her. Indiana er her. Ja, det er fordi jeg huskede, at vi lavede den der mix. Arizona er den der. Wisconsin er og det er ikke den her. Det var den der, det var overhovedet ikke der. Og okay, Wisconsin. Hvad skal vi sige til det? Det er svært at lave en huskeregel, når det er US States. Hvorfor er det det? Det var meget nemmere, når vi lavede Afrika. Michigan. Ved jeg ikke. New Jersey. Ved ikke, jeg føler det den her, men det er det så meget ikke. Illinois er, lad os sige der. Det var der. Okay. Det er også fordi, så vil jeg sige M-I-I. Så det er mi. Oklahoma er den der. Vi husker den med, at det ligner en økse. Rigtig meget. Ohio er, jeg føler stadig det her. Er det den her? Det var den der. Jeg mixer den nogle gange op med Utah. Eller sige Ohio, det er Idaho er, er det ikke den her? Montana, var det den her? Det var ikke den, hvor, ja. Montana siger vi, det ved jeg ikke. Minnesota er, det er så meget ikke den, men jeg tror det er den. Ja, okay. Minnesota siger vi. Mim af Mimal. Så M-I-M-A-L. Mimal. Utah. Den der, tror jeg. Det var den der. Michigan. Er det den her? Det var den der. Er det her så New Jersey? Var det? Og det er der Idaho, må det være. Okay. Lad os se, om jeg kan det igen. Okay. North Dakota er der. California er der. West Virginia er der. Thank you.
Kentucky er der. New Hampshire er der. Massachusetts. Som jeg stadig ikke kunne udtale, den tror jeg er den. Delaware. Okay, jeg tror, det er dem, vi har skibt. Jeg siger, at Delaware er der. Den lille. Minnesota er den der, tror jeg. Illinois er den her. Eller den her. Eller den her, eller den her. Jeg tror, det er den. Det var den der, ikke? Wisconsin. Jeg tror, det er den. Det var den der. Montana, den tror jeg, den. Sådan. Montana, vi siger... Min... Vi siger min... Michigan er der. Vi har Mik. Missouri er der. Jeg ved ikke, hvad vi husker de her. Vi siger... Miu. M-I-W. Og så Delaware siger vi... Hvad siger vi der? Nu håber jeg, vi kan alle. Kentucky, der. Hawaii, der. Iowa, der. West Virginia, der. New York, der. Alaska, der. Maine, der. Kansas, der. Pennsylvania, der. Washington, der. Oregon, der. Der. Delaware er den lille. Sådan. South Carolina er... Ja. Missouri. Det er den der. Selvfølgelig. Michigan. Hvor er det der? Ja, det. Ja, det er. Hvordan kan jeg huske dig? Oklahoma. Der. New Mexico. Der. Minnesota. Er det den der? Nej, det er den der. Ohio. Den der. Texas, den der, Utah, den der, Rhode Island, den der, Wyoming, Wyoming, det, der, eller der, jeg tror det er der, det var der, det jeg ikke kan sige, der, Virginia, der, Arkansas, der, North Carolina, der, Louisiana, der, Florida, der, South Dakota, der, Californien, Alabama, der! Vermont! Der! Illinois! Den der, tror jeg. Eller det kunne være den her. Eller det kunne være den! Wisconsin! Er det den der? Eller den der? Jeg tror, det er den. Hvad den der? Massachusetts! Det er den der! Indiana! Det er den der! New Hampshire! Det er den der, Tennessee, det er den der, Montana, det er den, Mississippi, den der, okay, vi kunne mindre end vi kunne sidste gang, Wyoming er, ja, vi kan sige, det her har nok været den længste geografivideo, jeg har optaget, altså lige nu er vi ikke engang halvvejs. Så jeg spoler bare alt derover, hvor jeg bare gør det samme og det samme. Og det er nu, det sker, hvor jeg får den. Sådan! Endelig, det tog fandme lang tid. Nu vil jeg prøve igen. Please. Michigan. Sådan. Lad os prøve igen. Nu har vi lært alle staterne i USA. Vi ses i næste video.